Hallo folk, og velkommen til Blogger.dk's vlog nummer 2. Eller, ja. I dag der skal jeg prøve noget, som er rimelig stramt. Jeg skal drikke sådan en kop saftevand. Det tænker jeg sikkert. Saftevand. Saftevand, det er der ingenting. Nej, men det her det er saftevand uden vand. Ja, og jeg har aldrig smagt det før. Men det er på nu. Og det ligner pænt meget tis. Men det vil jeg ikke opdage. Jeg har ikke glædet mig til det her. Jeg har virkelig glædet mig til det. Okay. Føj for satan, det er stærkt. Det smager dårligt. Ja. Okay. Smager fantastisk. Jeg er ikke tørstig. Smagte pænt meget lort. Men ja, jeg fik det gjort det. Og det er jeg glad for. Og I er mega seje, hvis I laver et videosvar, hvor I gør det præcis det samme. Og saftevand, det var sådan et eller andet hyldeblomst noget fra Kvickly. Pæn god info. Men ja. Tak for i dag. Og håber I vil subscribe og like videoen. Hej.